Jeg vil meget gerne sige tak til alle dem, der har abonneret mig og gav enten en like. Og jeg vil gerne takke Peter Skov Jørgensen, Nikolaj Henningsen og alle de andre venner, jeg har oppe i skolen. For at se hans videoer, og jeg har så hjulpet med redigering og alt det der. Og vi vil faktisk godt gerne sige en stor tak til Kevin Lund for at have lavet introen til os. Mange tak, Kevin. Og nu for de her 5 serier her, vi har sagt, vi fik over det her, så skal vi æde en chili. Det gider vi ikke. Jeg gør i hvert fald ikke. Men så gør vi det. 3, 2, 1, nu. Hvad er det for en peber? Helt i bunden. Alt er nok mere. Satan er stærk, man. Hvad til eftersmag? Ja, hvad hedder det? Ikke drik cola, når jeg gør det her. Jeg vil sige mange tak for alt det her. Og hvad hedder det? Sæk. Og næste video, det bliver nok af. Det bliver jeg ikke. Det bliver det bedre. Og hvad hedder det? Chokolade. Du siger noget nu, Jørgen. Ja, hvad skal jeg sige? Jeg vil sige tak til alle, der følger mig. Ja, kom nu og... Husk at abonnere til Peter Nikolaj Henningsen. Der var engang en, der hed Simon Røg, men han... Kom nu, bare lige fået lige meget. Næste video må måske med Big Busse. Måske. Og vi ses så. Skål. Hej.